Har du noget AR ammo? Jeg har... Jeg rusher bare. Det der, sniper du ham? Var det dig, der sniper ham? Jo, jeg tror, det er fint, det er fint. Jeg har 9 kills, sheesh. What, du er højt level. Åh, jeg skal lige... må lige hurtigt hive nogle minis. Hvad er det der? Jeg har prøvet, jeg kommer. Det er bare ikke faktisk det her. Det her. Oh, hell no. Ice pass er død. Oh my god, jeg har allerede mistet alt det.